Nå. Vi skal tilbage til vores patient herover og se. Hvad siger I? At blive klogere? Ja, det gjorde vi da bestemt. Og der sker der et eller andet herover nu. Der sker vist et eller andet. Ja. Jeg synes ikke, han ser stort Hallo? Meget Nej. Bedre ud, det I har. Er du okay? Nej, både saturation og puls falder. Han svarer mig ikke, Anna. Okay. Jeg lægger ham lige ned her. Trækker han vejret? Kan du mærke puls? Jeg prøver lige at kigge. 8, 9, 10. Der er ingen vejrtrækning. Vi har hjertestop. Jeg kalder hjertestop. Jeg går i gang med at lave hjertelungeredning. Så går jeg ud og henter en Defi. Nå, patienten har hjertestop. Anders kommer med Defi'en. Defibrillator på stuen. Sætter pads på her. Skubber lige lidt til dig. Stop HLR, rytmetjek. Fortsæt HLR, stødbar rytme, jeg lader. Alle væk, ilden væk, jeg støder. Fortsæt HLR, godt. Første stød afgivet. Så stopper vi her, eller vi sætter lige det hele på pause. Ja. Fordi den her situation, den kender I godt. Nu spoler vi jer selv 10-15 minutter frem. Patienten har fortsat hjertestop. I kender den her situation. I har fulgt algoritmen. Medicinen er givet. I har fulgt, I har erkendt ADH'erne, ADT'erne. Patienten har fortsat hjertestop. Hvad skal vi gøre? Vi skal videre. Vi skal se, om vi kan gøre noget, når algoritmen er udtømt. Jens, Stubager, Knudsen, Kolding. Hvad kan vi gøre?